I den her video, der vil jeg vise jer, hvordan man laver den her meget, meget enkle, men utrolig søde engle. Jeg har lige hængt nogle få stykker op her i fotokassen, så I lige kunne få et lille indtryk af, hvordan det ser ud, når det er færdigt. Til englen skal vi bruge noget papir. Her er det et kadouspapir, kopipapir, genbrugspapir, luksuspapir, akvarelpapir, hvad som helst kan jo bruges. Aviser, gamle bøger. Vi skal bruge cirka en fjerdedel af sådan et ark her til en engel. Skal jeg nu lave mange, så kan jeg jo lige så godt klippe dem ud på en gang, men nu laver vi bare lige en enkelt. Selve englen kommer til at bestå af en krop, som ligesom har den der bue forneden. Så den starter vi med at lave. Tilpasser her. Og så bliver halsen kommer til at være heroppe. Så klipper vi ned langs med siden, sådan en blød bue. Og vender vi den. Og gør tilsvarende derovre. Der. For endnu, som jeg har her, en der ikke er helt lige, men så kan I tilpasse den, indtil I ligesom kan lide den der blødhed, den har i buen. Den her kan I godt se, den er ikke spor ens, og det behøver den bestemt heller ikke være. Halsen opstår heroppe, og kroppen er så her. Så skal vi have lavet nogle vinger. For at gøre det nemt for jer med størrelserne, så har jeg taget en CD, fordi kan vi nok alle sammen finde en af. Så kan jeg så i genbrugsbutikken. Det er så størrelsen på vingerne. Klipper altid stregen væk, i stedet for at klippe i stregen, fordi så får vi jo den med. Buk. Igen kan I godt tegne op, hvis I har brug for det. Men jeg synes, det der frihånds noget, det giver lidt mere bevægelse i den endelige figur. Så jeg har et 12 vinger. Heroppe der er spidsen ikke så spids. Klipper vi den bare til. Så har vi kroppen, og vi har vingerne. Og dem monterer jeg med et stykke power tape. Man kan sagtens selvfølgelig lime, ganske almindelig lim, så der er selvfølgelig bare en lille tørproces. Nu klippede jeg et dobbelt stykke, fordi vi skal bruge 2 stykker. Der er jo sådan et papir på den ene side, og sådan en plastikdel på den anden. Nogle gange lidt forskelligt, hvor den skiller henne. Den monterer jeg så her på. Og tager tapen af. Og så cirka midt for her, sætter jeg vingerne på. Så skal vi have lavet ophænget, fordi det kan vi lige så godt tage med ind i kroppen, altså i midten af figuren. Her er det sådan en ganske almindelig guldtråd, som jeg bruger. For at skudde knuden, så laver vi lige den, så den kan komme ind i kroppen. Den skal så sidde herinde. Tager det andet stykke tape.
der. Og så folder vi simpelthen kroppen op over. Så er krop og vinger færdige. Så skal vi have lavet en midte. Der kan vi tage fra før, for eksempel rullen, vi havde til tråden, og så klippe os en cirkel. Og vi kan også tage et stykke papir og lave nogle andre typer. Cirklen, den kunne vi bukke bare. Lave et hul i midten, og så var den klar til at sætte på. I de eksempler, I så til start, der var nogle forskellige graver, som også var ret flotte. Det er, fordi jeg har en stansemaskine, og så kan man så udvælge der og køre igennem. Så hvis I nu har lyst til at have nogle af dem, og ikke selv har en stansemaskine, så kan I sende mig en frankeret svarkuvert og det materiale, jeg har lyst til, at jeg skal stanse, så smider jeg gerne lige dem igennem stansemaskinen til jer. Her, det bliver skulderlinjen. Så laver vi sådan lidt større krave. Jeg laver lidt blomsterfacon. Det her bliver så midt på, så den prøver vi at lave sådan lidt bredere, så bliver lidt tungeformet. Sådan der. Kan vi lave et par buer mere, som ligesom gør. Det bliver sådan lidt blomsterfacon. Så. Den buer lidt der. Det kan man fremhæve, eller man kan lige fjerne den, så den er lidt mere firkantet der for noget. Så skal der lige laves et lille hul, cirka i midten. Gør det med en spidsting, vælger jeg lige saksen, fordi jeg har en stoppenål, jeg lige vil bruge bagefter, og den er ikke så spids, og den vil bukke papiret. Så skal vi have gang i hovedet, som er sådan en 20 mm, 2 cm trækugle. Så er det en nem måde at montere den på og lige at tage en stoppenål som her. Egentlig kunne vi jo sætte begge på her, eller vi kan nøjes med den ene. Jeg tror, vi sætter begge på. Så kan jeg sige. Ja, der får man jo så sådan et bredt skulderparti. Og kan man ikke lide det, jamen, så må man nøjes med at lave den mindre. Og her på med cirklen også, så den får sådan en dobbeltkrave, som godt kan se lidt sødt ud. Og så bare på med trækuglen. Så er den faktisk færdig til ophæng. Jeg kan lige hænge den op her, ind ved de andre, og så kan jeg lige tage kameraet med, så I kan se, hvordan den ser ud, når den hænger. Så hænger den der. De andre er som sagt lavet på stansemaskinen, og jeg har jo rigtig mange andre, der hænger inde ved siden af. Fordi det er så sjovt lige at se, hvor forskellige det bliver i det, at de får forskellige kraver. Når I skal opbevare den, så er der lige et par gode greb. Det kan jo være, at jeg har lyst til at have dem ingen året rundt, men har I ikke det, så tag kuglerne af. I kan godt lade kraven blive liggende i kassen også, men I kan selvfølgelig også bare lige samle dem. Og så tager I en rulle fra en toilet eller køkkenrulle, en tom en, og så lægger I bare den rulle ind i her. Og så kan I jo lægge dem ned skiftesvis i en kasse, og så kan I opbevare dem uden at de bliver skadet til næste jul, hvor det så bare lige er at snuppe den frem fra kassen og have en stoppenål, og så lige montere hovederne til ophæng. Har I nu lyst til at have dem limet fast og alt det der, så kan I selvfølgelig bare opbevare dem. Ellers så kan det også være, at det er der, hvor det bliver hyggeligt at lave dem nogle nye hvert år. Et sidste kig. Og så ellers god fornøjelse, hvis I vil i gang med